Velkommen til Aulaen her i GU i Nuuk. Velkommen til det 5. og sidste store tv-vælgermøde i denne valgkamp. Vi har et spændende program til jer. Først har vi været med kameraet på gaden her i Nuuk. Så har vi spørgsmål, der er sendt til os via Facebook og sms. Og sidst men ikke mindst er der spørgsmål fra publikum her i salen. Skal vi komme i gang? Velkommen til, og velkommen til publikum her i salen. Og velkommen til jer kandidater fra 5 af de opstillede 6 partier. Partiet Inuit ville som sædvanligt ikke være med her i den dansksprogede del. Er I klar? Ja. Godt. Lad os kaste os ud i det. Vi starter traditionen tro med 1 minut til hvert parti. Lodtrækningen har gjort det sådan, at det er Atassut, der ligger ud. Så værsgo, de næste 60 sekunder, de er jeres. Tak. God eftermiddag, Grønland. Vi er fra Atassut side. Undskyld. Vi starter fra Tak. nu. Tak. Nå. God eftermiddag, Grønland. Vi fra Atassut er gået til valg med 31 mandater. Og Atassut arbejder for et grønlandsk samfund, hvor det enkelte menneskes muligheder og rettigheder fremmes mest muligt under hensynstagen og respekt for andres rettigheder. I sådan en gensidig respekt fremmes bedst i et samarbejde mellem alle grupper i det grønlandske samfund. Atassut gik til valg sidste år med og gerne vil fjerne nul-tolerancen. Vi fik den fjernet. Nu skal det drøftes om, hvor grænsen skal ligge. Atassut går til valg med hensyn til erhvervet skattelettelser, hvor man så siger de første år uden skat, og skattelettelser ned til 25%. Atassut går til valg med nytænkning i forhold til landbrug, og Atassut går til valg med turisme og fiskeri. Så er tiden gået. Det. Tak for det. Så er det demokraternes tur. Værsgo fra nu. Tak skal du have. Hej Grønland, jeg er ret sikker på, at Atassut ikke havde 31 mandater, men vi forstod budskabet. Demokraterne går til valg på, at du har retten til at være den, du er. Uanset om du er enkeltsproget, om du er dobbeltsproget, om du er multisproget. Om du er bøsse, lesbisk, transperson eller biseksuel. Om du er hjemmehørende eller tilkaldt arbejdskraft. Uanset hvad, så har du friheden til at bo, hvor du vil, og til at leve dit liv, sådan som du gerne vil, inden for lovens rammer. Vi tror på, at vi er nødt til at lave en masse sure reformer nu. Det er vi kede af, men I kan også regne med, at hvis I stemmer os ind, så fortæller vi jer sandheden. Vi er også fra Øst, også repræsenteret her i Demokraterne. Og Østkysten skal også høres i det her Inatsisartut, der kommer. Og der er jeg forhåbentlig også med fra Øst. Så tænk på os her igen. Og meget stor fortaler for, at selskabsskatten skal ned. Gerne 20%, for at hjælpe vores kære venner ude på kysten. Tak skal du have. Tak skal du have. Næst, det er Inuit Ataqatigiit. Værsgo. Tak. Der er 5 dage til valget, og det vil sige, at om 6 dage så begynder arbejdet for et bedre Grønland. Og så får vi se, om der reelt er villighed til samarbejde og til at genskabe stabilitet. Vi må ikke glemme, hvorfor valget blev udskrevet for et par måneder siden. IA synes ikke, det er spor surt, vi skal i gang med reformer. Vi vil rigtig gerne i gang, for vi skal styrke Grønland til fremtiden og sikre os en selvbærende økonomi og på sigt den selvstændighed, alle trakter efter. Der skal gang i hjulene, og vi skal have bugt med den ulighed, der præger samfundet, og som bremser både personlig og økonomisk vækst. Der skal mus ud i reglerne, så det bliver lettere at være iværksætter og lettere at investere. Og så skal vi gøre alvor om ønsket om flere uddannede. Det starter i folkeskolen, og det betyder, at der ikke længere skal peges fingre af hinanden, men samarbejdes mellem selvstyre, kommuner, forældre, elever og virksomheder. Vi ser frem til debatten og til valget. Tak. Det var lige præcis på sekundet. Tak for det. Og så er det Siumuts tur. Værsgo, ordet jeres. Vi skal have gang i Grønland. De næste par år, der kommer vi til at træffe nogle meget hårde og meget svære beslutninger. Det kræver, at vi genskaber tilliden og respekten over for befolkningen. Det kræver også, at vi løfter i flok.
Vi skal træffe nogle beslutninger, som gør, at vi ikke bare sender regningen videre til vores børn, men vi må investere nu for at få råd til velfærd i fremtiden. Vi må investere i uddannelse, i infrastruktur. Vi må sikre beskæftigelse og sikre økonomisk vækst. Vi skal have gang i Grønland. Det vil vi gøre ved at sætte gang i råstofområdet, i turismen, på fiskeriområdet. Vi må bruge vores unikke, kreative idéer og visioner. Vi må genrejse os, det grønlandske folk, tro på fremtiden, håbe på, at det vil gå os godt, men frem for alt, så må vi arbejde hårdt. Vi skal have gang i Grønland. Tak skal du have. Tak for det. Så er det Partinalaqs tur. Værsgo, ordet jeres. Ja, Rønner. Kære alle, Partinalaq vil som nyt parti arbejde for, at samfundet bliver et stærkere samfund. Vi skal i landet udnytte vores ressourcer optimalt og endnu bedre end i dag. Men også de menneskelige ressourcer skal løftes. I Grønland i dag er 50-60% af befolkningen lavindkomstgruppe. Vi ønsker via jobskabelse og personlig udvikling at løfte samfundet til det bedre. Siden valgkampen startede i Ilulissat, har Partinalaq været klar i mailet. Vi ønsker blandt andet at ændre på, at forædlingen af fisk i langt højere grad sker i Grønland. Vi ønsker mere ligelig fordeling af kvoter. Råstofferne er landets og befolkningens ressourcer. Derfor skal de udnyttes med omtanke, både af økonomisk karakter, men også omkring strenge miljøhensyn. Landet har brug for gennemgribende reformer, så vi får flere midler til en positiv udvikling af samfundet. Rigtig god debat. Rønner. Tak for det. Præcis, lad os få en rigtig god debat her i aften. Og vi kaster os ud i det med det samme. Vi har været en tur rundt i Nuuk med vores kamera. Her mødte vi Claus Eldening. Her kommer hans spørgsmål. Ja, i forhold til udligningskommissionen, hvad er det retfærdige regnestykke i forhold til, hvor meget skal Nuuk egentlig betale, og hvad er retfærdigt i forhold til udligning, og hvor meget skal de andre af med? Et spørgsmål til udligningen, som har været en rigtig varm politisk kartoffel, ikke kun i år, men i flere år. Vitus er jo manden bag et forslag, der er blevet lagt på bordet her, som gør, at Nuuk skal ligge 136 millioner kroner om året til de andre kommuner. Det er 54 millioner mere, end de skulle i år. Hvorfor det? De skal Kommuneqarfik Sermersooq og Qatta Kommune blandt andet for at udligne det store forskelle, der ligger i folks levevilkår. Dernæst er der stor forskel på, hvordan borgerservice fungerer ude på kommunerne. Og derfor er det nødvendigt at udligne den store levestandard, som der hersker i de 74 bosteder, som Grønland består af. Men hvis man lige tager de 100, hvis man brækker det op i, hvor mange penge der er til hver, så giver vi pludselig 67.200 for en borger i Kommune Kujalleq, mens der kun er 63.000 kroner til en borger fra Østgrønland eller Bamiut. Hvorfor er der forskel? Hvorfor skal man være mere værd, hvis man kommer fra Kujalleq? Lad os skrue tiden 6 år tilbage til kommunal sammenlægning. I den forbindelse, der fjerner man de udligningsordninger, der var til kommunerne. Og dernæst, der tvang man kommunerne til at betale den gæld, som kommunerne enkeltvis havde. Og dermed startede store kommunerne jo på et meget vanskeligt økonomisk grundlag, hvor vores forgængere desværre ikke gjorde noget for at udligne den store forskel, som kommunerne har både af indtægter, men også i forhold til de omkostninger af kommunerne her. Og dernæst så er vi også nødt til at kigge på de indtægter, som de offentligt ejede selskaber genererer til kommunerne, hvor man må konstatere, at Kommuneqarfik Sermersooq uforholdsmæssigt har for stor gevinst af det indkomstforskelle, der er blandt kommunerne. Den spiller vi direkte over til jer fra Inuit Ataqatigiit. Vi hører her, I gjorde... Venter lige. I gjorde ikke noget ud af at udligne de forskelle, der var, da store kommunerne kom til. Hvorfor ikke?
Jeg synes ikke, det her det er en helt sådan færdig historie, og man må også sige, at kommunesammenlægningerne blev sådan set aftalt under Hans Enoksens tid, hvor Siumut sad ved roret. Så man kan ikke bare sende adressen videre til IA og til demokraterne. Det er ikke helt i orden. Kommunen Rafik Sermersooq har selvfølgelig sagt, at de er villige til at udligne mere. Det har man sagt, og vi skal også se en udligning. Det er klart, for der er ulighed, som der er i dag mellem kommunerne. Vi vil bare gerne have, at man gør det ordentligt, at man tager dialogen, at man ikke jogger hen over folk, men man inddrager, og man tager alle de tal, der er relevante. Og det har man jo ikke gjort, og det er jo grunden til, at man blev enige om til sidst kun at lave en 1-årig. Fordi man jo erkendte, at Vitus Qujaukitsoq jo erkendte, at der manglede tal på området for at lave en ordentlig og retfærdig udlændingsordning, som selvfølgelig skal på bordet. Har du en pointe her? Lavede I en udligningsordning uden at have orden og styr i dataerne? Altså udligningsordningen er jo ikke noget, der bare kom fra den ene dag til den anden. Det er jo et arbejde, der er pågået i 3/4 år, hvor både naalakkersuisut sammen med kommunerne og kommunernes sammenslutning, hvor vi begyndte at diskutere, på hvilken præmisser udligningsordningen skulle foregå. Og man kan ikke komme udenom, at kommunernes økonomi er meget vanskeligt stillet. Ja. Derfor har det været nødvendigt for naalakkersuisut at træffe de vanskelige beslutning og indføre en udligningsordning baseret på nogle faktorer, hvor befolkningsstørrelsen, bostedernes antal, serviceniveauet og så videre indgår. Så man kan sige, at det er en ordning, som er det bedst tænkelige resultat ud fra de 9 måneders forhandling, der var med kommunerne. Lad os skyde videre over til Atassut her. I har været med til at lægge stemmer til denne her udligningsordning. Hvad skal en retfærdig udligningsordning egentlig bygge på? En retfærdig udligningsform skal ses i lyset af, at mere ensartet lige vilkår skal opnås. Og det skal ske ved at fremme borgernes engagement, således at alle under med ansvar og fællesskab er med til at løfte vores lands udvikling. Og det skal forstås således, at hvis vi ser på Qasigiit Kommune og kommunen Qujaukitsoq, hvis vi skal inden for det her, der taler for, at vi skal have med ansvar, så skal de rige også være med til at betale for de fattige. Det er det, Inuit Ataqatigiits motto er. Og det er i sig selv en god løsning, hvis vi tager et medansvar i det her forhold. For det kan ikke passe, at vi lader andre folk i stikken, hvor vi bare skal spare 2% eller 1% af skatteindtægterne. Fordi det har resulteret i, at man skal fyre en hel masse mennesker, bare fordi man er havesyg. Og det er ikke nogen god løsning for hele samfundsmæssige aspekt. Og det så I er tilfredse med den ekstra 54 millioner, som Sermersooq skal aflevere? Nej, men hvis vi ser på det faktuelle forhold og ser på Qasigiit Kommune, Qasigiit Kommune er det kommune, der giver mest til vores hovederhverv, det vil sige fiskeri. Og cirka 70% betaler vi landets bruttonationalprodukt, og man må sige sådan, vi skal tænke på de baner, og så sige, at vi skal tage et medansvar, og det medansvar vil at dessutom være med til at løfte. Vi skal ikke være snæversynet eller navlebeskuende. Vi skal bredt ud i samfundet og forløse samfundspålagte opgaver. Er det en retfærdig udligningsordning, der ligger på bordet nu, demokraterne? Jeg vil gerne sige, at det er meget uretfærdigt, den måde, den er foregået på. Men lad os lige tage starten først. Det var jo Siumut, der så den kommunalreform dengang. Over hals og hoved. Vi var slet ikke parate, nogle af os i kommunerne. Der gik år, før det kom lidt styr på det hele, og vi lider stadig lidt under det. Og så kommer de her dag-til-dag beslutninger fra det daværende naalakkersuisut under Vitus Qujaukitsoq, at der skal være betales ud af kommunalreformens kasse. 20 millioner, 54 millioner med mere. Kommunen har taget et ansvar, og der er ikke mange fyringer, kære venner, det taler om. Det taler om 45 til 47 personer, som har opsagt. Hvorfor er den ikke retfærdig? Den er ikke retfærdig, fordi det går ud over landets lokomotiv, som er Nuuk. Her er de høje lønninger, det er også fordi kompetencen er her, og det giver penge ud til samfundet. Jeg ved det jo selv, jeg bor selv i Tasiilaq. Vitus har lige været derovre, uden jeg mødte ham på gaden, desværre, for at tage en snak med ham. Det ville jeg ellers gerne. Men sådan var det jo. Jeg ville da gerne have haft lidt mere udbegrundet, ikke? Men er det ikke de bredeste skuldre, der skal bære mest?
Jo, det er det måske godt, men det er også det bredeste skulder, der skal have flest frihed til at gøre de ting for at løfte resten af samfundet om. Så skal vi have Partina Naleraq ind. Hvad siger I til det forslag, der har været? Er det retfærdigt? Det er retfærdigt, at der skal betales en udligning. Det kan vi ikke komme udenom. Vi har arbejdet med den udligningsordning i over 3 år, og for at vi kan nå frem til en løsning, så er det virkelig vigtigt, at alle sætter sig ned og ønsker at være en del af det. Det kan ikke nytte noget, og det er det, der bekymrer mig mest, hvis IA kommer til magten, at der ikke kommer en reel løsning i nord og i syd, for de er virkelig, virkelig trængte. Men dertil, så skal man også holde for øje, at en udligning er ikke noget, der er specielt for Grønland. Den er også andre steder i verden. I Danmark har de den 22. oktober haft en udligningsordning oppe, hvor de skulle have hovedstadskommunerne til at betale 2,4 milliarder til provinsen. Men alle her er jo også enige om, at der skal være en udligning. Spørgsmålet er bare, hvor meget? Er der et tal, der er retfærdigt her? Altså, de tal, der er lagt på bordet, de er beregnet ud fra BDO blandt andet, og de ligger til grund for det grundlag, der nu ligger. Men selvfølgelig kan de altid være grundigere, og uanset om de bliver grundige, så skal vi også bare lige holde os for øje, at det bliver aldrig det helt perfekte regnskab. Selvfølgelig vil der altid være fejl at finde, uanset hvilket resultat vi kan. Så det er okay, at en borger skal have 70.000, hvis han bor i Rarotok, men hvis han bor i Bamio, så skal han kun have 63. Det er i orden, at udligningen, også kommer ud til nord og syd, for det er dem, der virkelig har brug for det. Og Sommersår og Rødgrada, de skal nok overleve, men vi bliver nødt til at være et solidarisk folk, hvor vi støtter hinanden. Ellers så kan vi ikke få samfundet til at køre. Der er frygt for her, hvis I sætter jer på magten. Så vil I ikke tage jer af de svagere kommuner i syd og nord? Jeg synes, det er en rigtig ærgerlig retorik, der kommer her, at der bliver talt om, at nogen er havesyge, og IA vil bremse udviklingen rundt omkring i landet. Jeg synes, vi skal stoppe den retorik med det samme. Det er lige hårdt at være fattig og arbejdsløs, og man bor i Kujalleq, eller Kommunerafik Sommersår. Det er ikke spor sjovt. Så derfor synes jeg, at vi skal sætte os til forhandlingsbordet på en ordentlig måde, i stedet for at køre den her forfærdelige måde at tale på. IA havde et forslag op til efterårssamlingen, der desværre jo blev aflyst på grund af valg, hvor vi netop ville prøve at sætte til debat. Hvad er det, vi skal udligne om? Lad os prøve at finde nogle parametre, vi kan være enige om, og lad os tage en dialog med alle kommuner, fordi alle her i landet er lige meget værd. Nej, for vi mener, at vi først og fremmest har forsømt diskussionen om, hvad er det, vi skal udligne? Hvad er det for nogle grundlæggende ting, vi skal udligne på? Og den diskussion har vi forsømt. Vi sætter et tal, og så tager vi diskussionen bagefter. Så går det galt. Hvad er det konkrete kriterier, man skal gøre det ud fra ifølge IA? Jamen det kunne være sådan noget som serviceniveau over for borgerne, hvor mange ældre, hvor mange bygder har man. Vi har også snakket om, jamen skal der i det hele taget måske flere kommuner på banen? Er 4 for få? Skal der være 6? Der er en masse ting, vi skal ind og have en snak om, inden vi kan begynde på det her. Fordi alle skal kunne komme videre. Atassut har markeret. Jeg synes i hvert fald, at det er pinligt at påstå fra demokraterne, det er kun 30-45 dage taler om. Kære venner, vi taler om mennesker. Vi taler om mennesker, der har deres liv i vilkår, der bliver væltet omkuld nær ved årets slutning. Jeg vil sige, men Atassut har været med til at trække 54 millioner ud af kommunen, og så står jeg og brokker i over, at det har konsekvenser. Hvordan hænger det sammen? Jeg vil sige det hårdt og klart tydeligt. De er ikke personer, der skal sættes ud i gaden. De er de ansvarlige, der skal udskiftes. Det er det, vi skal. Fordi man skal ikke beskylde, fjerne 54 millioner, man kan ikke beskylde medarbejderne for fejlet. Det er forfejlet politik, det har også til, at man har ført så mange mennesker. Men politikken er jo jeres. Politikken, vores primære mål er, at vi skal arbejde mennesket i centrum, og vi skal kende vores ansvarsbesøg i det her forhold. Det er vel ikke underligt, at en kommune, der bliver ramt med en 54 millioner kroner, må gøre et eller andet. Det hænger vel meget godt sammen. Gør det ikke, Vitus? Jeg tror, at man skal adskille kommunernes økonomi, og så den udligningsdebat, der er. Man må jo konstatere, at der er en årsag til, at Naalakkersuisut har måttet indføre en strengere tilsyn med Kommunerafik Sommersår
Ikke på grund af udligningsordningen, men fordi kommunen ikke har haft økonomisk styr på tingene, men at der ligger nogle dybere liggende problemer som en manglende politisk ledelse, der har været årsag til, at pengene får sig ud af kommunekassen. Demokraterne. Vi synes netop, at det er mennesker, også selvom de bor i Samsø Kommune. Naalakkersuisut vil jeg bare lige sige, er grunden til, at vi står her til valg i dag. De har sørget for at køre vores økonomi i grunden. Hvis vi sørger for at styrke økonomien og lave nogle reformer, som godt nok er upopulære, det er jeg glad for, at alle partierne trods alt er enige om, så kan det være, at der bliver råd til velfærd også i fremtiden. Jeg vil lige tage det der med de 54 millioner. Ja, man har taget det her tal. Jeg giver IA fuldstændig ret i. Man har bare taget et tal, og så går man ud fra derfra. Det er fuldstændig forfejlet forhandlingspolitik at gøre det der. De her 54 millioner, der gør, at man har taget et ansvar i kommunen ved at sige, dem ligger vi er nødt til at lægge til side. Vi ved ikke, hvad det nye Inatsisartut vil gøre, om de vedtager forslaget, at vi skal aflevere, som så skal aflevere. Igen vil jeg også påpege, kære venner, det er ikke kun Nuuk, kommuner som er. Det er også i Drodomme, det er også Tasiilaq, det er også Bamjut, det er også bygderne, kære venner. Den skal jeg også tænke på. En hurtig kommentar her fra Tina Alarak. Ja, Brønner. Det jeg bare lige vil sige, det er, at når man sidder og diskuterer så stort et emne som udligningsordning, så er det vigtigt, at man deltager meget, meget aktivt. Og der synes jeg, at vi fra oppositionens side har set, at man har manglet den, fordi man kan ikke bare gå ind og sige til et forslag, du er ikke væk. Det hjælper heller ikke som så. Vi bliver nødt til at gå ind og sidde med ved bordet hele vejen, alle partier, i stedet for at bare, når der endelig ligger et forslag på bordet, så dur det ikke. Derudover så skal man heller ikke forvente, tror jeg, at alle bliver helt enige om det, uanset hvilket beløb, der ligger på bordet til sidst. I udligningsforslaget i Danmark, der var 61 kommuner for, der var 61 kommuner, der var for, ud af 64 kommuner. Så der vil altid være dem, der selvfølgelig bliver hårdest ramt, som vil være imod. Men vi skal selvfølgelig også tilgodese Nuuk. Det her, det drejer sig ikke kun om kysten eller nord og syd. Vi skal finde en fair løsning. Det er der ingen tvivl om. En fair løsning skal findes, så der er vel også en kritik i, at den model måske ikke er helt fair. Synes du, den er fair? Jeg er ny kandidat, der stiller op ved det her valg. Og jeg er faktisk en lille smule træt af, at den ene melder sig ud, og den anden melder sig ud, og man snakker om Nuuk eller resten af landet. Hvis vi skal have en stærk hovedstad i Nuuk, så kræver det også, at vi har et stærkt land. Hvis vi skal have en stærk kyst, så kræver det også, at vi har en stærk hovedstad. Lad os nu tale om, hvor vi kan mødes, i stedet for at blive ved med at tale om det, der splitter os. Jeg tror, det er utrolig vigtigt, ikke kun at have en politisk snak om, hvordan vi vil prioritere de midler, vi har i dag, men vi også fokuserer på, hvordan vi får flere penge i kassen. Vil du fastholde forslaget? Jeg vil stå for en klar linje om, at vi er nødt til at ryste posen, sætte os til bordet, og så se, om vi ikke alle sammen kan løfte i flok og blive enige. For det er nogle svære og hårde beslutninger, og det må vi alle sammen her give hinanden ordet på, at vi vil forhandle os frem til. Det er fint. I har markeret. Ja. Ja, først og fremmest vil jeg gerne minde de tidligere naalakkersuisut om, at alting, der bliver besluttet over i naalakkersuisut og fra tinget, det har en konsekvens ude i samfundet. Så der er en rød tråd i, hvad man beslutter, og hvad der sker. Det er fint. Ved du hvad? Vi har andre og flere gode ting på programmet, så vi stopper lige den diskussion her. Vi har også mødt... Skal lige se, hvad det var. Vi har i hvert fald et klip mere, det kommer her. Jeg vil gerne stille spørgsmål med, om man ikke kan lave barslen 3 uger før termin, i stedet for kun 2 uger før termin. Fordi det vil ensarte, for eksempel når kvinderne skal komme fra kysten og føde, og de skal komme i 37. uge. Et meget konkret spørgsmål, hun hedder for øvrigt, Barma Pedersen. Det hun egentlig prøver at sige her, og som også fremgår, men måske ikke helt så tydeligt, det er, at hvis man, når man bor på kysten og skal ind og føde,
så skal man rejse en uge før alle andre, der bor i en by, egentlig går på barsel. Den uge får de mindre i barselspenge, når barslen skal udbetales. Og derfor så forskelsbehandler vi, og dem fra bygder og yderdistrikter får mindre i barselspenge. Derfor foreslår hun, at man stopper, og man går på termin 3 uger før. Det må lige være noget for dig, Margrethe Kruse. Du er selv jordmor. Ja, og det er min kollega. Altså, her i den grønlandske, nu har jeg forstået den ordentligt, fordi jeg forstod nemlig, at det er til dem, der skulle afsted fra deres hjemby. Men sagen er, efter at store kommuner de blev til, så er det gået hen og blevet til en gråzone med de kvinder, der skal væk fra deres hjemby til den anden by, hvor de skal føde. De er nødt til at tage afsted 3 uger før termin. Og bliver så økonomisk straffet for det? Blandt andet især SIK-lønnet. Til det kan jeg kun sige, at vi er nødt til at finde en løsning til det. Det er en gråzone, det kan ikke svares både sort og hvidt. Fordi der er mange andre barslerne, der også bliver ramt på nogle andre områder. For eksempel kvinder, som ikke har haft indtægt under deres graviditet, og har en samlever, som måske har en SEK-løn, kan ikke få barselsorlov, fordi der er en forsørger hjemme. Altså alle de der ting, det er vi nødt til at sætte os sammen og Men og er gøre det noget ved. uretfærdige, de regler, der er der? De er uretfærdige, og selvfølgelig skal det kigges på. Men jeg har det også sådan med, altså, som jeg sagde i den grønlandske udsendelse, der sagde jeg, at det er dem, der bliver sendt afsted for at føde i et andet by, som man skulle kigge på. Jo, selvfølgelig skal man kigge på det, så det bliver ensartet. Så det er en ting, vi gerne vil være med til at drøfte, fordi det er ikke kun den tilfælde. Der er flere tilfælde i forhold til barselsorloven, som bare er en gråzone, som ikke er godt. Og det vil vi meget gerne samarbejde med. Det er fint. Partina Naleraq, er det meget konkret her? Hvad tænker I? Ja, altså, vi skal tilpasse loven ved en ny vurdering omkring den problematik, der er opstået for folk, som bor ude på kysten. Vi er et langstrækket land, og der er så nogle ting, der bevirker, at der er nogen, som må tage til andre byer, for eksempel til Nuuk, for at føde, eller andre byer, til større byer. Og hvis vi skal til Kosi, så skal vi have råd til at kigge på den område, som det drejer sig om. Fordi alle har ret til at have et fornuftigt valg. I vil gerne gå ind og kigge på det og være med til, at de ikke bliver økonomisk straffet, dem fra bygder og yderdistrikter, fordi de skal tage afsted før alle andre. Ja, det er rigtigt. Siumut, Julie Rademacher, hvad tænker du? Nu har jeg jo født for ganske nyligt, og har været så heldig at være ledsaget af Margrethe noget af vejen. Og jeg må bare sige, at man er i en enormt sårbar situation, når man skal føde. Både op til man skal føde, og også lige efter man har født. Det er utrolig vigtigt, at vi sikrer, at rigtig mange har nogle gode oplevelser ved en fødsel. Så vi også sikrer, at mange af os kvinder har lyst til at føde flere børn igen. Det er jo en forudsætning for, at vi bliver flere i Grønland. Og derfor så vil vi rigtig gerne gå ind og kigge på det her for at løse det. Samtidig så er jeg også meget enig i det, Margrethe siger med, jamen der er jo mange kvinder, nu har jeg jo været så privilegeret at føde på DIH her i Nuuk. Men jeg har også en veninde, der lige har født. Hun skulle først til Qaqortoq, og så bagefter blev fløjet til Nuuk. Det er altså noget af en rejse for en højgravid at tage. Og derfor må vi også sikre, at mange kvinder kan få en jordmor, og også kan få lov til at føde i flere byer og steder rundt omkring i landet. Fordi det er nu engang mest sikkert og mest trygt, når man kan føde tæt på sit eget hjem. IA, hvad tænker I? Ja, det er jo et rigtig interessant spørgsmål, der både handler om ligestilling og handler om økonomi. Vi har flere gange øvet forslag om en barselsfond, der skal være med til at forbedre de økonomiske rammer omkring børnefamilier. Og der kunne man bestemt tænke tiden før fødsel ind også, for det er jo rigtigt nok, at det er svært, også lige efter. Så vi har konkret stillet forslag om en barselsfond og fået opbakning til den, og vi glæder os til, at den kommer i gang. Desværre bliver der hele tiden udskrevet valg. Det handler jo også om jordmordækning. Og der er vi sådan set også enige, at der handler også noget her om tidlig indsats at følge kvinden, men også om faderens rolle. Hvordan sikrer man lige, at han også får... Nu kommer vi langt omkring. Ja, men det handler jo om fødsler og tryghed, men og det er vel det, hun grundlæggende spørger her. Ja. Så ja,
Det handler om at se på hele pakken, og som Margrethe siger, ikke nødvendigvis den eneste del. Det handler om at lave en tryg økonomi omkring børnefamilierne, men også det sundhedsmæssige og det ligestillingsmæssige. Du kan se, at gruppen 8. marts sidder her og vifter med deres plakater. Ja. Demokraterne skal selvfølgelig også lige på banen her. Det er klart, at vi er nødt til at sikre den bedst mulige start for alle liv og for familier i Grønland, og det er også rigtigt, at det er en del af tidlig indsats. Demokraterne forestiller sig, at man andet kunne bruge styrkelsen af tidlig indsats til at vurdere fra sag til sag, om den gravide har behov for og vil have bedst af at komme afsted en uge før. Ved du hvad, vi stopper den her og springer videre i vores program, fordi hermed er det slut på denne her runde. Nu går vi til spørgsmål fra Facebook og sms. Og det første spørgsmål, som vi har valgt ud, eller som er kommet ind, det kommer fra Agner Jarab Petersen, der spørger. Der, hvor jeg kommer fra, der oplever jeg, at folk bruger deres sociale ydelser i det sekund, det bliver udbetalt, gerne på alkohol og hash. Hvad kunne I gøre for at sikre, at der også blev betalt husleje, at der blev fyldt mad i køleskabet til børnene, at det ikke hele gik op i røg og druk i det øjeblik, Partine Naleraq? Kan man gøre noget her? Ja, man kan gøre meget, og det, der er på det her område, det er nemlig, at det er så vigtigt, at vi som politikere får løftet det her samfund. Det, der rent faktisk slog mig, da der var en debat med nogle af de bedste politikere, må man gå ud fra, der diskuterede økonomi, arbejdsløshed og reformer, at de ikke tør at se tingene i øjnene, og se tingene i øjnene, at der er folk derude, som ikke ønsker at tage et arbejde, fordi det ikke kan betale sig. Det er så en ting, men det er, at det er politikernes ansvar. Det er politikernes ansvar at få ændret den her situation. Det er politikernes ansvar at få løftet de lavest indkomstgrupper og de sociale op, så de er klar til at tage et arbejde. Og der skal vi som politikere gøre det mere attraktivt at arbejde. Vi skal stille nogle større krav som politikere. Men hvis man nu kigger lidt mere konkret ind på spørgsmålet her, nu ved jeg godt, at det ikke bare er tryk på en knap, så har vi løst de her problemer. Men tidligere har det for eksempel været muligt at tilbageholde husleje i sociale ydelser. Der er nogle mere konkrete ting, jeg mener, den mulighed eksisterer ikke længere, hvor man kan gå ind og sikre, at pengene bliver brugt til noget af det, pengene egentlig er beregnet til. De muligheder er der ikke i dag. Var det en mulighed, en mulig vej at gå? Selvfølgelig er det en mulighed at gå ind og lave nogle helt konkrete tiltag på området. Men det allerbedste er, hvis vi kan få forebyggelse ind i samfundet, så vi ind i folkeskolen lærer de unge at håndtere økonomi. Hvad drejer det sig om, når jeg kommer ud af folkeskolen, når jeg får min SU? Hvordan sikrer jeg, at jeg får betalt mine regninger, at jeg har nok til dagen og vejen, og at jeg ikke fyrer dem alle sammen af på en fest i weekenden? Vi skal blive et ansvarligt samfund, og det kan vi kun gøre, hvis vi selv tager ansvar for hver vores eget liv. Men det kræver altså en hel del fra politikerne, at der er nogle politikere, der tør at se i øjnene, at der er nogle meget konkrete problemer, som vi skal tage hånd om. Og hvis ikke vi ser det i øjnene som politikere, så får vi heller ikke løst problemet. Adassut, hvad tænker I her? Ja, vi vil gerne svare begge to. Jeg tager noget af dem. Altså, det jeg synes, der er vigtigt, det er, altså, spørgsmålet går ud på, at folk er trætte af at se dem, der får ydelse, som så fester det op. Og det ser vi desværre alt for tit. Vi er nødt til at tænke anderledes. Vi er nødt til at tænke på, hvordan er det, velfærdsforvaltningen fungerer. Hvordan er de ansattes vilkår? Hvor mange ansatte er der? Vi er nødt til at få flere sagsbehandlere på banerne, altså flere nummeringer, sådan så de også kan begynde at gøre deres arbejde til nogle bedre resultater til den enkeltes behov. Kunne man gå tilbage af den sti, der hedder at tilbageholde penge til husleje og penge til ligesom andre ting, for eksempel?
Ja, altså det er også nogle ting, som vi har tænkt på i vores parti, og som vi også synes, at det er værd at kigge på og drøfte med de andre partier. Der er mange børn involveret her, som jo også går ud over, der bliver ikke fyldt op i køleskabet, og så hudler korrekt. man Og det er også derfor, vi skal have flere sagsbehandlere ud, sådan så de kan begynde at lave deres arbejde, sådan som de skal laves. Samt så er vi også nødt til at begynde at kigge på, hvordan kan vi hjælpe den enkelte. Har det et misbrug? Fint. Så er vi også nødt til at kigge på, at vi kan ikke nøjes med kun 2 behandlingscentre for misbrug. Vi er nødt til at skal have flere, og for at have nogle flere, så er vi også nødt til at skal have nogen, der kan behandle, og dem er vi også nødt til at få i uddannelse. Altså, det er hele vejen rundt. Demokraterne, har I noget her? Ja. En konkrete bud på, hvad man kunne gøre? Vi mener ikke, at vi som politikere kan detailstyre, hvordan folk bruger deres penge. Vi kan skabe nogle bedre rammer for børnefamilier, for unge familier, og vi kan sikre os, at der bliver taget hånd om børn, som bliver svigtet under de her omstændigheder. Samtidig så vil jeg også sige, at misbrug er jo ikke et valg. Og med mindre misbrugerne selv gerne vil have hjælpen, så hjælper det ikke særlig meget. Så det politikerne skal sørge for, det er at stille rammerne til rådighed, sådan så at når politikeren, eller slødvrøvl, når misbrugeren vågner og tænker, i dag der vil jeg faktisk gerne ud af det her misbrug, så er der mulighed for, at de kan få hjælp med det samme. Kunne også sagtens være en politiker. Det kunne det godt. Men er der ikke noget konkret, I tænker, man alligevel kan gå ind og gøre? Man kan ikke bare stille sig om og sige, at de må komme, når de har lyst til det. Altså, der kunne være børn i klemme her, der kunne være meget på spil. Der er rigtig ofte børn i klemme i de her sager her. Jeg synes, en af de ting, som vi kan gøre, det er at sørge for at skabe bedre rammer for økonomien, så vi kan hjælpe de børn og unge, som har brug for det. Fordi jeg rent faktisk mener, at vi i dag offentligt omsorgsvigter en del af vores børn. Så hvad kan man konkret gå ind og gøre? Jamen, man kunne for eksempel lukke nogle af de selvstyrefinansierede, urentable projekter, prestigeprojekter, som der er rundt omkring, og frigøre nogle penge, sådan så vi kan sætte en indsats på tidlig indsats, sådan så vi kan hjælpe sagsbehandlere, og sådan så vi kan ansætte flere psykologer. Hvad er det for nogle projekter? Prestigeprojekter? Ja, men det er jo en lang diskussion. Okay, kan du nævne et? Inatsisartut-salen er for eksempel et rigtig godt eksempel, synes jeg. Og så synes jeg måske også, at vi har nogle selskaber rundt omkring, som ikke helt tjener sig selv hjem. Siumut, hvad tænker I? Er der noget konkret, man kan gå ind og gøre, Martha? Det har jo været dit område her de seneste par år. Ja, faktisk er der mulighed for, at Socialudvalget kan træffe beslutning om at administrere folks socialhjælp. Der bliver måske bare brugt alt for lidt. Vi mener, at vejen frem er at få kigget på de arbejdsløses arbejdsevne og arbejde ud fra det. Kig på, hvilke ressourcer har det, og hvad skal der til, og hvad er det for nogle barrierer, der er, for at det kan komme ud på arbejdsmarkedet og lave en handleplan derefter. Hvis det er misbrugere, så skal man ind og lave give dem tilbud om misbrugsbehandling. Hvis de har brug for noget personlig udvikling, så er det det, man skal ind og kigge på. Men tag og kig på arbejde på og kigge på deres evner, og hvad er det for nogle ressourcer, og bygge dem langsomt op. For eksempel, hvis de er borgere, der har været arbejdsløse i 5-6 år, så kan de jo ikke bare komme ud på arbejdsmarkedet. Der skal noget til, før de kan komme derover. Men det kunne godt se ud som om, der så er brug for, at der måske sidder en naalakkersuisoq på området og sætter sig ned og snakker med kommunerne om, hvad er det, man bør gøre. Det har også været min planer for at skulle i gang. Det er derfor, vi startede med at reformere førtidspensionsområdet. Det næste var at reformere offentlig hjælp, boligsikring og børneydelser osv. for at netop få optimere, at folk kan komme ud på arbejdsmarkedet, og at man den vej får flere ud på arbejdsmarkedet, i stedet for en passiv forsørgelse, som også belaster børnene, at forældrene bare bliver hjemme og er misbrugere og så videre. IA, hvad tænker I? Tak. Jeg tænker, at først og fremmest handler om menneskesyn. Jeg kender en håndfuld familier, som er røget på den her offentlige hjælp. Og de oplever, at de føler, at politikere vil detailstyre deres liv, og vil bestemme, hvad de skal gøre, hvornår. Og jeg mener ikke, at man
giver mennesket det løft, som det har brug for, ved at sige, du kan ikke styre dit liv. Jeg mener, at vi burde have flere misbrugsbehandlingscentre, ligesom... Ja, fordi et eller andet er der vel behov for, at man gør, hvis man kan se, at de bruger alle deres sociale ydelser til for eksempel alkohol og hash de første 3 dage, og så er der ikke penge til resten af måneden. Ja. Så er der jo noget, der kunne tegne på, at de ikke kunne styre deres liv. Det er rigtigt. Jeg kender også en familie, hvor moren, hun røg på offentlig hjælp, hvor hun fik 800 kroner hver 14. dag. Hvad kan man gøre, for at pengene ryger de rigtige steder hen? Hvis jeg lige må gøre færdig her. Hun følte ikke, at hun havde de her penge til at betale sin mad og tøj og det her. Så faktisk endte hun med at begå kriminalitet for at kunne finansiere det. Så altså, vi skal først og fremmest løfte de her mennesker med for eksempel de her misbrugscentre og vejlede dem i, hvad de ellers kan gøre, altså for at tage større ansvar for deres eget liv. Det er fint. Jeg tror, vi er nået hele vejen rundt. Vi springer til næste spørgsmål, som også kommer fra Facebook. Margrethe Olsvig Jørgensen har spurgt, er der nogen, der vil bekæmpe nepotisme? Hvis vi kunne udvide og spørge om her, hvor høj grad må partifarven også spille en rolle, når der skal ansættes bestyrelsesmedlemmer, embedsmænd? Er der slut? Hvad kunne I konkret tænke at gøre for at måske imødegå, at man ikke beroder ind i, hvad der kan opfattes i hvert fald som nepotisme? Kan man gøre noget? Jamen, vi mener helt sikkert det, men vi skal huske på, at vi er stadig et lille land. Der er mange, der kender hinanden, og vi kender stort set alle hinanden, også dem, der har en høj uddannelse. Men når det nu er sagt, så skal vi heller ikke lægge skjul på, at nepotisme har fundet sted. Og det har faktisk også fundet sted i høj grad i IA's regeringstid, og i demokraternes regeringstid. Og så vil jeg også sige, at Siumut havde det også tilbage til 2009. Jeg mener, at tiden er ved at ændre sig nu, til at man er så bange for at blive anklaget for nepotisme, at det er faktisk mange gange nemmere for den ledende regering at hente nogen udefra, for så bliver de ikke anklaget for nepotisme. Anda? Uldum, Demokraterne. Ja, tak. Jeg synes, det er alt for nemt, at Jakob Babelsen står og peger på alle de andre. Altså spejl, vil jeg sige. Altså, jeg tror ikke, der findes et parti, som gerne vil fremme nepotisme. Vi bekæmper nepotisme alle sammen, men kan nok huske, hvad demokraterne blev dannet for. Det var dengang, der var nepotisme i allerhøjeste grad, men jeg kan godt sige, at hvis der er et sted, hvor jeg skal skrive under, at jeg gerne vil være bannerfører for at bekæmpe nepotisme, så skriver jeg under med det samme. Vi er også anklaget her for nepotisme. Hvad siger du til det? Jeg synes, det er fuldstændig vanvittige anklager, og jeg synes, det er meget upassende at stå og anklage nogle bestemte partier for at lave nepotisme. Det lyder nærmest som, at man prøver at undskylde den egen regeringstid, man lige er kommet ud af. Jeg synes, vi skal huske, hvorfor der er udskrevet valg. Jeg synes, vi skal huske, hvordan vi i 1,5 år, i stedet for at løse vores økonomiske problemer, har diskuteret uheldige ansættelsessager og misbrug af offentlige midler. Det er trættende for befolkningen, og det er uheldigt for landet, og det ødelægger vores omdømme. Så vi bliver nødt til at komme det her til livs. Vi har sat forslag frem om whistleblower-ordninger, både i det offentlige og i det private, og vi har ønsket mere åbenhed, transparens i beslutningsprocesserne. Det, man svarede igen med fra naalakkersuisuts side, var, at man ville fjerne klageadgangen inden for råstofområdet og begrænse aktindsigten. Og så har vi også lagt op til, at politikerne lægger deres informationer frem, at det bliver en obligatorisk ordning, så alle kan se, hvor er det, man har penge henne, og hvad er det for nogle interesser, man har. Siumut, der var I selvfølgelig også på banen her. Ja, vi blev anklaget for nepotisme og det hele. Også fra IA's side. Og fra andres side igen. Der synes jeg, at det er... Lad dem komme med sådan nogle beskyldninger. Hvis folk vil være med til at løfte en opgave, står de som en partibogen i hånden og siger, at jeg skal ind og være med til at løfte den opgave? Nej. Der skal være kvalifikationer og det hele. Og det er den måde, som vil være med til at løfte de forskellige opgaver. Og det er den vej, vi skal fremad. Og det er den måde, vi skal løse de her problemer på, som man går hele tiden og står og beskylder hinanden, forskellige partier, hvordan og hvorledes. Jeg går da heller ikke ind og siger, at der er nogen herovre fra Inuit Ataqatigiit, der har lavet noget fifleri med licenser til mineralefterforskning eller noget som helst. Så nogle forskellige ting, det skal vi jo gå ind på og kigge.
Her, vi skal kigge fremad. Hvordan får vi løst de forskellige samfundsproblemer her i samme flok? Det er jo den vigtighed, vi skal gøre. Men noget kunne godt tyde på, nu havde vi her en misbrugssag, hvor nogle embedsmænd muligvis ikke reagerede helt, som de måske burde have, fordi skellet mellem politik og den objektive, uafhængige embedsmand måske ikke helt var til stede. Nej, her der vil jeg gå ind og kigge. Nu kan vi tage den enkelte sag og det hele. Vi var jo inde fra start af at sige dengang, lad os få det hele undersøgt til bunds. Hvor er problemet henne? Men det, der kom ud af det, det var et valg her nu. I stedet for at gå ind og lige klappe hesten. Nu går alle folk og råber, jeg vil gerne se, hvem er de andre politikere, der har noget, før vi kan stemme. I stedet for at lige have klappet hesten og sige, lad os lige få undersøgt det. Nu ligger svaret i en pengeboks herovre. Hvad så? Jeg tror, alle kender svaret. Hvor er vi henne? Hvor venter vi på? Svaret er, hvor kommer vi hen? IA får selvfølgelig lov til at kommentere her. Ja, altså, Kim har jo fuldstændig ret, at vi alle sammen kan stå og beskylde hinanden. Det, der mangler her, det er fuldstændig klare regler for, hvornår man er korrupt, eller hvornår man ikke er korrupt. Det, vi mangler, er en antikorruptionslov. Og her har jeg stillet et konkret forslag med 5 punkter, som I faktisk alle sammen kan gå ind på min Facebook-side og læse. Så kan du komme med bare 2 af dem her? Der er først og fremmest den her whistleblower-ordning, som hun kommer ind på. Den har så kaldt for en kontrolfunktion, fordi den skal ikke bare fungere som et sted, hvor man som borger kan komme ind. Den skal også undersøge, hvor der er huller i lovgivningen, som man kan misbruges i den retning. Martin Elrak skal også ind her. Ja. I den her sidste uge, der var jeg med til et diskussion i Kadoar med Transparency of Greenland, hvor jeg var med til at skrive under på, at vi gerne vil bekæmpe nepotismen. Nepotismen findes alle steder, inden for byggeribranchen, inden for fiskerisektoren, som jeg selv har oplevet, da jeg fiskede på Østkysten, hvor der var nogle grønlændere, som var virkelig gode, så kom der nogen udefra, som tog stillingen i stedet for. Jeg synes, det er vigtigt, at vi skal have en klar politik inden for det område, nemlig hvis vi skal have flere grønlændere i arbejde, så skal vi have en klar personalepolitik, der til gode siger grønlændere, dygtige grønlændere. Men nu er det nepotismen, vi snakker om. Hvad kunne man konkret gøre for at undgå at falde i sådan en fælde? Ja, altså, jeg synes, ligesom de andre har sagt, at vi skal tilpasse loven, at vi har en lov her i Grønland, der til gode ser, at vi ikke ansætter vores politiske venner eller familiemedlemmer i nogle stillinger, som vi selv har oplevet de sidste par år. Malene Ingemann, du kommer. Ja, altså, der er ikke nogen tvivl om, at det er meget vigtigt, at man tager meget klart afstand fra nepotisme osv. Men det er også vigtigt samtidig. Vi har rigtig mange veluddannede galaslit i Grønland, som vi også skal sikre på, at vi får brugt, og vi ikke er så bange for at ansætte dem, fordi det er dem, vi skal alle sammen være med til at løfte landet. Så vi bliver nødt til at sætte os ned, alle partier, og blive enige om, hvordan skal det forvaltes fremadrettet, så vi sikrer, at der ikke bliver nepotisme, men vi samtidig sikrer, at vi ansætter så mange galaslit på de stillinger, der nu er, som muligt, eller lokalbefolkning som muligt. Jeg vil give ret i, at man skal fokusere på kvalifikationer. Man skal have noget uvildighed. Der skal være nogen til stede ved samtaler. For eksempel kunne man gøre det fra et andet departement, et andet partifarve, eller hvad man kan sige, som har en uvildig, som ikke har noget med departementet at gøre, hvis det skal være et departement, man ansætter. Så nogle ting kunne man gøre, nogle konkrete handlingsplaner. Det er fint at underskrive en transparency-politik, men vi skal også følge den. Vi skal lave nogle handlingsplaner, der er konkrete. Det er meget vigtigt. I er markeret. Er der sut? Tak. Bare snak, tror jeg. Ja. Sådan. Ja, hej. Tak skal du have. I Grønland, der kalder vi det netværk. Men i udlandet, der bruger man sit netværk. I Grønland, der kalder vi det nepotisme. Der er ikke noget galt i at bruge sit netværk. Og selvfølgelig skal det være efter kvalifikationer. Vi er jo kun få heroppe i Grønland, og de tilkaldte, specielt tilkaldte, de er meget, meget gode til at bruge deres netværk.
Hvorfor kan I ikke bruge vores netværk her i Grønland? Det er, vi skal ikke uddanne vores unge mennesker til arbejdsløse. Det er det, vi gerne vil bruge. Men spørgsmålet er her jo, nepotisme, det er, når man går frem fra en partibog i stedet for kvalifikationer. Det er jo ikke for, at man ikke skulle bruge de talentfulde grønlandske eller noget. Men nogle gange, så kan vi jo se, at der bliver ansat nogen, hvor det tydeligvis ikke har været kvalifikationerne, der har været i centrum. Hvordan kan vi komme det til livs? Fordi det er vel forkert. Det er ikke forbudt at have sådan, politiske meninger. Det er det ikke. Man bør ikke være medlem af et parti. Så alle har ret til at udtrykke sig. Ja. Og selvfølgelig skal man ikke ansætte en, der har sin partibog i orden. Men typisk skal det være sådan, at der er et ansættelsesudvalg, der sonderer og anbefaler. Men det er i sidste ende politikerne, der ansætter. Kan man gøre noget konkret? Ja, det kan man godt. Man kan starte med den der ansættelsesudvalg, som gør opmærksom på, at vedkommende har sådan nogle meninger eller politisk dannelse på den måde, så det endelige udvalgs eller politikere kan tage hensyn til det også. Simut, I har markeret. Ja. Her, så længe jeg står som Siumut-formand, så er der ikke nogen, der kommer ind og får et job med partibogen som det første prioritet. Så nemt er det. IA. Det er jeg rigtig, rigtig glad for, at Kim Kielsen siger, fordi han kan måske i næste uge blive formand for Naalakkersuisut, og derfor er jeg rigtig ærgerlig over, at han ikke tager klart afstand fra den grund til, at valget blev udskrevet. At du ikke siger klart, at der skete altså en utrolig utilgivelig misbrug af offentlige midler, og at det kom som en kulmination på måneder med overskrifter om uheldige ansættelser, hvor man netop ikke tog hensyn til kvalifikationer. Kim, den skal du selvfølgelig have lov til at svare på. Ja, det er meget nemt at sige sådan bagefter, det hele. Utroligt nemt. Men her, nu er det fremad, vi kigger. Det bliver sådan. De skæld, det er sådan. Og vi har selvfølgelig sagt, der er forskel på min pengepunkt og landets pengepunkt. Og så vil det også være i fremtiden. Og det er den måde, vi kører efter. Siumut. Fremad. Godt. En hurtig kommentar for dig. Ja. Jeg tænker, man har sådan misforstået, hvad det egentlig betyder, fordi ja, selvfølgelig skal vi bruge de velkvalificerede folk, som vi har i Grønland. Det er der ingen tvivl om, og det vil alle partier, det går jeg ud fra. Det, jeg synes, vi bliver nødt til at se på, det er de konkrete eksempler, som vi har set for ikke særlig lang tid siden. Der bliver nødt til at være en gennemsigtighed, og når vi stiller nogle kriterier i et ansættelsesopslag, så skal vi følge dem. Repræsentationschef i Danmark for eksempel, er jo et af de eksempler, der har været her for nylig, hvor at man levede ikke op til kriterierne. En anden eksempel, som er meget nutidigt, og som jeg synes, Kim skulle tage stilling til, det er, at en af jeres partikammerater sidder i Royal Greenlands bestyrelse, samtidig med, at hun er i gang med at føre valgkamp. Er det i orden? Det synes jeg ikke. Kim, det får du lov til at svare på også, eller Martha, det må I selv om. Vi kan jo pege rundt, hele vejen rundt, fordi de sidder i valgkamp, fordi de sidder hvor. Selvfølgelig har vi også set dig, hvor du kommer ind med børnetalsmand og det hele på den måde, ind og snakke om børn. Og det er nøjagtigt det samme. Men her, jeg synes, vi skal kigge fremad. Jeg vil ikke hænge mig i, at hun er siddet sådan, fordi vi skal vide, hvad er der forkert og hvad er der rigtigt, når vi kører den vej. Og det regner jeg med, det er skæld, kan hun også finde ud af. Så med hensyn til det der, hvad der er sket her med valg og det hele, ja, vi har udskrevet valg nu her. Men igen, hvis vi kigger tilbage til på den tidligere regeringsperiode, der var også en anden landstyre, Naalakkersuisut-formand, som også har været inde. Allerede i 2012, hvor det eksterne revision allerede har påpeget, at der er noget galt her. Nok. Ej, du får selvfølgelig lov til at svare kort, og så slukker vi den her runde her. Det er jo netop derfor, jeg har valgt at holde orlov uden løn og holde ferie. Tak. Der skal være rene linjer. Der skal være rene linjer, og jeg finder mig ikke i, at man lyver. Vi stopper den her. Kort, men jeg kunne godt tænke mig at holde fast i en problemstilling, der minder lidt om det. Det bliver en kort runde. Det er nemlig Bolette Marie Nielsen, der spørger, hvis du eller dit parti fik regeringsmagten, hvad vil du selv gøre for at sikre, at der ikke igen sker misbrug af landskassens midler? Ganske kort og konkret, kan vi gøre noget, eller har I tænkt over noget, der kan hindre, at vi står i en lignende situation igen? Tina Rak, ganske kort. Ja. Først og fremmest vil vi kræve af vores medlemmer,
at det lever op til de vedtagne normer. Og vi har allerede, før vi stillede op, afleveret et stykke papir, straffeattest, som er ren. Og det vil vi fortsætte med. Godt. Ganske kort fra Siumut. Kan vi gøre noget konkret? Siumut har skrevet ren straffeattest for at komme videre i systemet. Og så kan du gå ind direkte og sige, ved du hvad, der er ekstra ting, du skal huske på. Der skal være skærpende omstændigheder her, for at komme ind og kigge på, hvordan og hvorledes. Vi har sagt, der er nogle andre berigelseskriminalitet og alt muligt forskellige, vi gerne vil gå ind og kigge på og sige, det skal være skærpende. Rynder. Fint. IA, hurtigt og konkret. Ja, mange tak. Allerførst, ja, en ren straffeattest, det burde være det basale. Derudover så tænker jeg også gennemsigtighed i forhold til, hvilke økonomiske interesser man har. Det er jo noget, vi har bakket rigtig meget op om, og som vi har været rollemodeller i forhold til at sikre, i forhold til medlemmerne, der har været i Inatsisartut. Allersidst, styrkelse af den interne revision, det er også en af de helt konkrete ting, der vil være rigtig godt at få styrket. Demokraterne? Jamen, det er lidt svært at nævne flere, når nu alle de tiltag bliver nævnt, men gennemsigtighed, ja. Der er retningslinjer i forvejen. Følg dem. Er der sut? Jo, altså, vi fra Dasut er utrolig glade for, at vi er fuldstændig enige, kan vi høre. Men det skal være for eksempel med hensyn til den sidste tid, der skete omkring, hvor Naalakkersuisut-medlemmer, så skal være helt klare regler. Det er netop det, vi mangler omkring. Men gennemsigtighed, ja, det skal det også til. Fint. Vi stopper den der og springer til noget helt andet. Vi har nemlig et spørgsmål, der lyder, hvorfor vil man lave en lufthavn i Qaqortoq, når man kan lave en vej til Narsarsuaq, som gavner hele regionen, især turisme og forholderi? Det er 10 gange så billigt end den ellers planlagte lufthavn, og så behøver man ikke fyre hele Narsarsuaq-befolkningen